Nej. Man kan sådan set se livsstationen, den nye op. Og jeg har fået pulsen op. Og det er stejlt. Meget stejlt. Jeg bliver ramt af de der sneklumper. Jeg bliver ramt af de der sneklumper. De der sneklumper, der bliver jeg ramt af. Jeg tror, vi kører herover og så den der lille tur indover. Så vi slipper for alt det her. Skal du ikke? Ah, okay. Jeg vil så være med. Hej, smile!